Nå, nu vil jeg lige fortælle jer lidt om, hvad jeg også laver. Udover at have holdtræning og privatundervisning, så har jeg også en fredagshund. Og hun hedder Bella Bella. Hej Bella. Og hende går jeg med hver fredag og træner lidt med. Nu har jeg haft hende i et lille år snart. Og fik hende fra hvalp. Se hvor hyggeligt. Ja, hej Bella. Ja, goddag. Ja. Det er sådan, at Bellas mennesker, de ringede til mig og spurgte, om jeg ikke kunne komme og træne deres hund en gang om ugen. Og så var jeg sådan lidt, det har jeg ikke lige prøvet før-agtigt. Fordi min overbevisning var jo, at jeg skulle lære jer, hvordan I arbejder med jeres hund. Men så tænkte jeg lidt sådan, prøv lige at se det her, er det ikke fantastisk? Men så tænkte jeg sådan lidt Pippi Langstrømpe-agtigt, det har jeg ikke prøvet før, det skal da nok blive sjovt. Og så startede vi vores lille rejse. Og ud i alle mulige slags miljøer og så videre, som jeg også kender det på hold. Skabte en relation. Det var jo rigtig svært at se en hund en gang om ugen, og så lige have den her relation på meget, meget kort tid. Det var hårdt arbejde, og det er jo det, jeg plejer at sige til jer også. Det er hårdt arbejde, det er utaknemmeligt. I får ikke noget for ærende. Men en eller anden dag, så vågner hunden og tænker, okay, det er sgu meget hyggeligt, det du laver, så jeg følger lige med. Og her er vi nu. Der har vi faktisk været lidt længe. Vi har været her siden august sidste år. Men anywho. Så betaler det sig. Det er sådan, at hvad var det lige vil sige? Det glemte jeg lige. Men hvorom alting er, så er det jo ikke helt normalt i hundeverdenen, kan man sige, at købe sig til en træner, som kommer og arbejder med hunden. Men det er rigtig normalt i hesteverdenen, at man for eksempel køber en berider, som kommer og rider hesten, gør den klar til spring, ridning eller til salg, eller hvad end man nu skal bruge hesten til. Og det viser sig jo så, at Bellas mennesker er hestemennesker. Så på den måde, så gav det selvfølgelig god mening for mig, at det var den første tanke, de havde. Det var der at købe sådan en til mig. Og så startede vores rejse jo, kan man sige. Men kvad det, at jeg jo godt kan komme ind og arbejde med jeres hund, så havde jeg sådan lidt, de er nødt til lige at få noget undervisning også, så de bag ved kulisserne kan arbejde. Og så vi fik en privat session til at starte med, og jeg satte dem ind i, hvordan jeg arbejder og så videre, og så har vi ellers kørt derfra. Og nu er vi jo så nået til et punkt, det er et år siden vi startede, og det er gået rigtig godt. Og nu er vi så nået til et punkt, hvor at der er gået lidt cuteness-faktor i. Cuteness-faktor, det er i min optik, når hunden har lært, at den er toplækker, og det ved den. Så derfor så finder den ud af, at den behøver faktisk ikke at gøre så meget for at få noget. Den kan bare lige se lækker ud, og så får den en godbid. Det kalder jeg cuteness-faktor. Og når der går lidt for meget cuteness-faktor i, så bliver det også lidt svært. Så laver den lidt ballade og sådan, du ved. Og det er sgu meget rart, at vi har en hund, der, når vi giver den en sit for eksempel, at den så kan sidde mere end et halvt sekund, men den godt kan sidde 3 sekunder. Det er meget fedt, at den kan det. Og så videre. Så det er jo fordelen ved at have sådan en som mig, som begynder at se, at nu er der lige noget, der godt kan sådan begynde at ligne et lille spor den anden vej. Så det er rigtig hyggeligt. Det var egentlig det, jeg ville sige. Det var bare, at det laver jeg også. Og det er rigtig hyggeligt. Så nu skal I se. Hvis nu man bare lige går off-road, så se, hvad der sker med hunden. Den kom sammen med. Ja, det er ikke sjovt. Hej Bella, det er da hyggeligt. Og det er jo det, der er fedt, ikke? Ja, du er god. Skal vi sige farvel?